Hej og velkommen til Kendes Teknik. Ja, i dag der skal vi kigge på lidt sjove små gadgets, som jeg har fået tilsendt. Og så skal vi snakke lidt om, hvad der er sket i studiet. Det bliver lidt af hvert. Men lad os starte med studiet. Fordi jeg har haft et ring light fra Newer Lights, og så har jeg haft noget sidebelysning. Og nu har jeg skiftet ud med noget andet ring light, nemlig fra Elgato. Og det er et kæmpe ring light. Det er noget større end det gamle, men det lykkedes mig at få det til at sidde sådan rimeligt alligevel. Og det giver altså et væsentligt kraftigere lys, end det gamle gjorde, synes jeg. Plus at det faktisk også lyser bordet lidt bedre op, så det bliver meget spændende. Men det er lidt sjovt at få sådan et ring light, fordi nu skal I se. Og den ene ting, det er, at man får kassen. Den er kæmpestor. Det er virkelig en kæmpe kasse. Når man så åbner den, fordi man skal bruge Quick Start Guiden, jamen så ligger den inde i selvfølgelig. Og den er lige så stor. Og det synes jeg altså var lidt sjov. En lille Quick Start Guide på 2 sider. Og det er i hvert fald læseligt. Så det er jo en god ting. Men det er lidt sjovt, at den var lige så stor som selve papkassen, synes jeg. Men det lykkedes der at få det sat til. Og det er faktisk meget smart, det her Elgato Ring Light. Det kører på Wi-Fi, og det vil sige, at jeg kan integrere direkte i Home Assistant. Home Assistant finder det selv. Og dermed kan jeg også styre det, sådan at når jeg siger, at jeg skal have studielys, så tænder den det på den farvetemperatur, jeg vil have, den lysstyrke, jeg vil have, og så sammen med alle de andre lamper, som også gør det samme, men her gør jeg det via Wi-Fi, de andre gør det via Bluetooth. Så det er rigtig smart. Det betyder også, at jeg over den næste stykke tid stille og roligt vil skifte studielygterne eller lamperne ud med Elgato, fordi de er altså lidt mere kompakte. Så det skulle gerne gøre det lidt mere presset, eller hvad man skal sige. Ja, der bliver lidt bedre plads i studiet. Nå, men det var så selve ringlightet. Så skal vi kigge lidt på de her dimser, jeg har samlet sammen. Og det er sådan lidt, en blandet landhandel i dag, fordi der er så mange små dimser, og det er sådan lidt, at lave en video om hver af dem, det er måske lidt fjollet. Så det her, jamen det er en Tuya Zigbee fjernbetjening. Det herovre, det er en Zigbee LED-controller. Og det er en WLED LED-controller. Og det der er også en WLED LED-controller. Den er fra de her SM Light, og de her to, de er fra Glade Opto. Og det er sådan et eller kinesisk no-name. Lad os starte med den her. Inde i den, der har vi så selve fjernbetjeningen. Altså, der kan man også sige om, hvad man vil. Handy, uhandy. Det ligner en fjernbetjening. Det er til at forstå, hvad det er. Og så er der en lille bog med, hvordan man melder det til. Og så den er jo lidt, ja, den er lidt ubehjælpelig, men det er såmænd fint nok. Der står her, hvordan man forbinder, og altså, der er 4 knapper på, og man kan have forskellige single- og dobbeltklik og long-klik på dem. På hver af dem. Så det er jo godt nok. Batteriet hernede, ja, det er desværre det her dyre fotobatteri, men det holder så også i rigtig, rigtig lang tid. Og selvfølgelig er der sådan den der batterislip på, så den ikke står og bruger batterimæsten af i pakken. Og det er jo dejligt. Så det var den første lille dims. Den anden lille dims, det er jo så denne her Glade Opto LED-controller. Og Glade Opto, de har faktisk lavet udstyr til Zigbee i lang tid. Det er ikke super udbredt herhjemme, men det er faktisk rigtig, rigtig fint. Sådan her. Der er igen den her fantastiske vejledning. Men heldigvis, prøv at se her. Scan to learn. Og så er der kun lige et billede bagpå. Det er en meget, meget kompakt lille enhed med de her klemterminaler til ledningerne. Så
Det er altså forholdsvis enkelt at montere den her. Derudover så er der så 2 små knapper heroppe, og det er jo til parring og så videre. Og hvad har vi så? Hvor kommer strømmen ind? Den kommer ind her. Der er V plus og V minus her. Så strømmen kommer ind foran der. Og så er det den her, der er til WLED. Igen samme format som Zigbee-enheden, men bare lavet til Wi-Fi, og softwaren er så WLED-baseret, det vil sige, der ligger en ESP32 inde i den her. Fantastisk. Igen en lille vejledning her, og igen med en QR-kode, der fortæller, hvor man henter guiden hen. Og den her, den er bygget op på samme måde. V og ground og så videre herhen. Så egentlig ens opbygget ud fra. Man kan se, der er lidt farvekoder, og det er jo sådan det her med, hvordan de skal tilsluttes de her forskellige. Her der har du RGB, C og W, og det er cold white og warm white. Og herovre der har du så IO12, og du har IO2 og IO16. Der er en lille hul her, og det er den her ikke. Den her, den har mikrofon indbygget i, så den kan lave lydreaktion i forhold til lyset. Så er den her fra SM Lights. Sådan der. Og der fylder jeg et lille skruesæt med. Og der har vi så terminaler i den ene ende, og det er nok mikrofonen og i hvert fald USB-C. Og herovre der har vi så til LED'en. Der følger også en lille stump ledning med, så du får det her standard LED-stik. Men, og så er det her skruesæt, så du kan stramme de her meget små skrueterminaler i den. Så det her, det er egentlig meget ens. Selvfølgelig et formfaktorforskel, og selvfølgelig et strømforsyningsforskel. Lad os prøve at starte med noget Zigbee og sætte det ind i Home Assistant. Så vi tager den her og tager den her ud for at sætte strøm på den. Jeg tror lige, vi åbner her. Det virker lidt sådan der. Og så står der i guiden, at man skal holde den inde i knappen 1 inde i 10 sekunder. Det gør vi lige. Og så blinker den lige så lystigt der. Så går vi over til vores Home Assistant og siger Permit Join. Og der dukker den så op her. Og den går ud og siger sådan noget med, at den er kun compliant til version 2.1 af Zigbee. Jeg trykker lige på den en gang imellem, lige for at holde den i live. Sådan der, successfully configured. Så lad os se, den er der. Just now, og se, hvad har vi herinde? Jamen, vi har noget action. Der er ikke noget batteri endnu. Vi kan se, der sker noget, når vi trykker på knapperne her. Der har i hvert fald været noget, den sendte afsted. Så den her, den er meldt til. Nu skal vi så bare finde ud af, hvad det er, den gør. Så jeg går over i min Node-RED. Og så har vi her, vi siger med state. Og den hed noget mærkeligt noget. Jeg kan ikke huske, hvad den hed. Det må vi lige finde ud af. Jeg kan også kalde den et eller andet. Det er måske bedre. Vi kalder den et eller andet. Sådan der. Test remote. Update Home Assistant. Ja, tak.
Så har vi Node RED herover, så går vi herind, og så siger vi test remote action. Og vi tager bare alle actions, og så putter vi det over i en debug-node. Og vi tager complete message. Bare fordi vi kan. Og deploy. Så skal vi lige vente på, at den her den siger klar. Connecting, running. Så kan vi prøve at trykke på knap 1. Så der er der single. Hvad siger den her? Single, det er vores remote i hvert fald. Payloaden deroppe, den står one single. Så der ved vi, det er et single press på 1. Og herovre, der er så et tom payload på den her. Det vil sige, den bliver clearet igen bagefter. Så prøver vi at trykke på 2. Og den dukker op hernede. 2 single. 3 single. 4 single. Det er jo, som det skal være. Så prøver vi lige at trykke dobbelt på 1'eren. Ja, nu kom der en 1 single igen. Nu kom der et dobbelt. Man skal være forholdsvis hurtig med de der dobbelt tryk. Det er også fint. Så prøver vi at holde den nede. Det er længere tid, I skal holde den nede. Ja. Okay. Det er i hvert fald 5 sekunder, man skal holde den nede, ser det ud til. Ja, det er temmelig lang tid, man skal holde den nede, for at den sender en hold afsted. Og det kan jo være lidt et problem med knap 1, fordi hvis du holder den nede for lang tid, så går den jo ind i paringsmode. Men det er så, hvad det er. Den er jo meget lille og kompakt, og der er jo plads til faktisk at sætte små markader her med single- og dobbelttryk, så det er forholdsvis nemt at finde ud af med at styre den her. Den koster ikke alverden, så det er absolut en fin lille enhed, og der er en holder med, så man kan sætte den på væggen, eller under bordet, eller hvad man har lyst til. Det er meget, meget fint. Tak for tippet for den her. Den havde jeg ikke lige opdaget selv. Det er et ganske udmærket lille enhed. Jeg havde lidt problemer med den i starten, men det var så mig, der havde lavet en fejl. Zigbee-opsætning. Den kører så Zigbee 2.1, står Z2M og siger, og ja, det betyder ikke alverden lige i den her sammenhæng. Så har vi denne herovre, og der skal vi sætte noget strøm på. Input 12 til 24 volt. Output per kanal er 6 ampere, og total output er 10 ampere. Så en kanal, så kan den køre 6 ampere. Den her, den kører jo så RGB, C og W. Jeg skal lige prøve at slå den her op. Og her kan vi se den type LED, den kan styre. Den kan styre RGB, CCT, RGB W, RGB, CCT og fungerer som dimmer. Og det, der er hele humlen, det er, at det her det er jo en farve på hele LED-striben, fordi RGB de er ikke individuelt styret. Det er hele striben, man styrer. Og det er også derfor, der er så mange RGB-ben her, fordi hver enkelt kører hen til sin farvekanal. Og det er det, de mener med, at hver kanal maks kan have 6 ampere. Og det vil sige, at du kan køre 10 ampere ud på hele striben, 12-24 volt, og hver enkelt farvekanal kan maks have 6 ampere. Det var den her Zigbee-baseret, og så er der den WLED-baseret, og den er jo anderledes. Lad os se speksene på den. Og der står simpelthen bare, at det er en med eller uden mikrofon, og den kræver WLED. Den supporterer 5-24 volt digitale stripes,
for fleksible belysningsprojekter. Det vil sige, at hver enkelt farve kan styres, eller hver enkelt LED kan styres i sin egen farve. Nogle af LED-typerne eller stripsene, der er jo så 3 LED'er koblet sammen til en, men altså at du styrer klumper af 3, men det er samme princip. De styres uafhængigt af hinanden fra den her WLED-controller. Og den sidste herovre, det er det samme. Det er også en WLED med digital styret lys. Og der har du igen de her pinde til at styre de forskellige. Der er jo kanaler i stedet for her, hvor du har en 0 og en 5 volt, og så har du et signal, der kører ud og styrer hver enkelt. Eller 0 og V-volt. Det kan være op til 24 volt. Den her, den kan køre. Den her, den kunne køre 5 til 24. Den her kører også 5 til 24. Så de her, de er egentlig meget ens. Det er kun formfaktoren og måden, de bliver forsynet på, hvor strømmen her, fordi den er jo lavet til sådan set at sidde inde i en eurodose, men der er altså ikke plads til almindelige LK-dåser, som vi har i Danmark. Men eurodåser, der er rigeligt plads til de her 2. Den her, den er selvfølgelig en lidt anden formfaktor, og den må jo bare sidde i en lille boks eller et eller andet sted. Den kan monteres på overfladen, eller hvad man skal sige, ved at der er en skrue der og en skrue der, og derfor så kan den jo selvfølgelig skrues fast. Det kan de her altså ikke. Der er ikke noget monteringssystem til dem her. Man kan sikkert 3D-printe en lille klip, som ikke kan klippe den ind i, men det er også det. Ja, nu har jeg siddet her, og så vi kan se her, at den er Sound Reactive som standardindstilling her, så den blinker jo lidt, når jeg taler. Jeg har siddet her og prøvet at få min mobil til at hoppe på den her access point, og det er ikke rigtig lykkes. Det undrer mig lidt. Den vil ikke få en IP fra den. Så nu gør vi i stedet for noget andet, som de også tilbyder. Det er nemlig, at man kan bruge USB-C-porten her til at sætte noget strøm på den. Fordi så ved jeg nemlig, at igennem Chrome, så kan jeg sætte Wi-Fi den vej. Så vi starter lidt den der op, og hvis den er allerede bootet op. Den ser også bling bling om, at den var forbundet. Så prøver jeg lige at finde min Chrome. Og ja, det er jo lige, vi skal have en auto-reactive, og jeg ved ikke, hvad den kører lige i øjeblikket. Så nu tager vi bare den der. Vi skal egentlig heller ikke installere noget, vi skal bare have Wi-Fi installeret. Og det her, det er selvfølgelig på install.wled.me. Den har ikke fundet den endnu. Lige tage den fra her. Bling, bling. Der dukkede den op der. Opret forbindelse. Det var ikke det, vi ville. Prøv lige igen. Den der. Opret forbindelse. Sådan der. Change Wi-Fi. Og så angiver jeg så den Wi-Fi, jeg gerne vil bruge. Connect, siger den så. Device connected to network. Så det er jo perfekt. Skip. Alt det der nede, det har vi faktisk ikke rigtig brug for mere. Så hopper jeg lige over i min her, og der kan vi se, den er kommet på der, og den hedder 10.12.208. Og her har vi faktisk vores WLED. Vi kan sætte PC-mode på og peak på. Og så kan vi se her, hver gang jeg taler, så prøver den at lave et lysshow herinde. Så det er jo helt som vi kender det. Skal vi prøve at gå i config, og så kigger vi lige på updates. Manual OTA. Nej, det sker der ikke noget med. Der står her en WLED SR version 0313. Så det er den specielle SR-version, der ligger på. Og det, hvis vi kigger over på Chrome, så kigger vi herned. Det er den her nede, som ikke bliver udviklet mere. Så lad os prøve at se, om der er sat noget specielt op på den her. Config, Wi-Fi setup, jamen der var ikke sat noget specielt op der. LED. 3 ampere er den sat til at køre med. Hvad siger den? 5 volt. WS2812. Den kører
button 0 på 26, så der er en knap indbygget. Den kører IR på 4. Der er ikke noget relæ. Godt. Lad os se, hvad der ellers er. Og det er sound settings, og der kan vi se alle de her specielle indstillinger for det. User interface. Der er heller ikke sat noget specielt op. Ja, user mods. Autosave. Enabled. Ja. Jeg tror lige, vi prøver at tage en backup af config'en. Back, den virker simpelthen ikke. Nå, interessant. Men her kan vi se alle de her effekter, der er indbygget inde. Men i hvert fald er der jo indbygget lidt ekstra på den her i forhold til glid optone. Fordi den her, den har en knap her. Man kan faktisk se, når man trykker på den. Kan man se det? Se det røde glimt, der kommer der. Det er sådan en touch-knap, der er derinde. Tænder jeg den, slukker den, tænder, slukker. Det er jo meget sødt. Og den kører på den standard WLD-software. Der er også infrarødt øje her, så man kan styre det med en helt almindelig infrarød fjernbetjening. Så er der forskellige oplysninger heroppe på mikrofonen. Det er jo meget, meget lækkert, at der er alt det her indbygget i. Så det er meget underholdende med sådan en touch-knap der. Den kan jo i hvert fald meget mere end den her overkald. Fordi selvfølgelig er der også sound i den her. Og der er sådan set også en lille knap der. Men det er jo ikke meningen, at den her den skal være synlig eller tilgængelig. Den skal jo være gemt væk. Hvor den her, hvis du skal til knappen, jamen, så skal den jo være synlig på en eller anden måde. Den kan meget mere, den her, end den her kan. Det er helt sikkert. Den her, den er lavet til at være indbygget og være skjult. Og den her, den er lavet til at være tilgængelig, så man kan tænde og slukke den osv. Nå, det er meget fint. Lad os prøve at se lidt. Nu har vi jo bladret lidt rundt sådan på må og få. Lad os prøve at se på dokumentationen, som de leverer. Så vi går over på deres hjemmeside, og herover kan vi se forskellige, hvor man kan købe det henne. Der er også en lille video, hvor de gennemgår det, ligesom jeg gør nu. Så kan vi se lidt billeder af den, og hernede kan vi se her, hvad der er af forskellige muligheder. Der er rigtig mange funktioner. Der kommer nogle bedre illustrationer af den nedunder. Her kan vi se designet. Meget, meget nydeligt design. Rigtig pænt lavet. Ikke alle mulige mærkelige forbindelser og ekstra broer, og jeg ved ikke hvad. Her kan vi se, at der er WLED, Sound Reactive. Så kan man bruge den som Voice Assistant i Home Assistant. Altså bruge den indbyggede mikrofon som en remote mikrofon til Voice Assistant. Der er ESP Home indbygget i. Der er BT Proxy fra Home Assistant, det vil sige, at man kan bruge Bluetooth proxy ind i. Og så er der noget DIY mode, og det er fordi, der er, hvis man åbner den op, så er der simpelthen så mange IO'er, du kan komme til, når du skal tilslutte ting til den. Jeg vil tro, at ESP Home, eller altså Voice Assistant og BT Proxy, det kræver, at man putter den over på ESP Home og ikke kører WLED. Men lad os kigge på det. Indbygget mikrofon, der er den her knap på, der er en IR-modtager, der er en UART programmer, det vil sige, at du kan programmere den via USB. Den booter selv op i ESP32, der er 3 LED'er, som giver status. Så er der en Logic Level Converter, og det er fordi ESP32'eren giver faktisk kun 3,3 volt ud, og LED'erne skal have 5 volt, eller hvis du kører 12 volt eller 24 volt. Og det sørger den her for at booste det op til det rigtige niveau. Og så er den ESP32 baseret. Der er indbygget Type-C stik i, der er til DC, så er der skrueterminaler, og så er den kører 5-24 volt, som jeg sagde. Lille design, nem at placere. Der er både klæbemåtter med her i posen her, og der er skruer med. Veldokumenteret, det må vi jo se. Lad os prøve at gå over til dokumentationssiden her.
Der er selvfølgelig noget knowledge base, man kan gå ind og søge i. Det er også kun SLZB06, der står herom. Så det var ikke så informativt. Så kan man sende support ticket, og så er der en manual. Herover der fortæller de lidt om alle de funktioner, der er indbygget i, og et kort overblik. Der er, hvordan man kan putte strøm i den, hvordan man forbinder LED-strips. Det er faktisk meget fint illustreret, synes jeg. De forskellige måder, de kan forbindes på med gennemgang og ekstra strøm ind og så videre. Her er også, hvordan man kan parallelt forbinde. Og igen her. Hvad er den? C5, den kører parallelt, den der. Og den kører på to forskellige ben. Ikke? Den kører på det ene ben der, og det andet ben der. Så det er to forskellige systemer, den kan køre, eller forbindelser, den kan køre. Instant Tricks, dem var der ikke nogen af. Main Settings. Der var heller ikke meget. Flash and Updates. Ja, der er en webflash fra SMLite med i. Der står også her, hvis man ikke kan få den til at flashe, altså hvis man har lavet en halv flash, og den er gået i stykker, eller den er bricked, som man kalder det, så viser de hernede, hvordan du simpelthen kan tvinge den til at gå i boot mode, og så kan du simpelthen flashe den derigennem. Så er der WLED-flasheren, som man kender det fra wdinstall.me, som vi var inde på for at sætte Wi-Fi. Og der kan man også køre, hvis man kører den som WLED, så kan man også lave en OTA-update. Så er der FAQ og lifehacks. Det lyder spændende. Her står der lidt om, hvad for nogle ekstra enheder, der er brugt. Adresserbar LED-connector, digital I2S, det er en ICS 43432, og det er faktisk en ret god mikrofon. Infrarødmodtageren, hvad det er for en, sensorknappen, hvad det er meget, meget, meget grundigt dokumenteret. Og her kan vi så se, hvis man åbner den op, alle de her IO'er, man kan tage fat i, hvis man vil lave noget med boardet selv. Og det var det. Lad os se, ja, der er i hvert fald plads til udvidelser på manualen. Der står ikke rigtigt, hvordan vi bruger den som de andre funktioner, de snakker om her med Voice Assistant og Bluetooth Proxy. Bluetooth Proxy, det er faktisk forholdsvis enkelt, hvis du lægger ESP Home på. Voice Assistant, ja, det havde været rart, hvis der havde været en beskrivelse af, hvor jeg skulle finde det information hen, for det har jeg simpelthen ikke kunne finde. Men derfor med en mikrofon og en ESP32, så er det i hvert fald muligt at gøre det. Der er også færdige projekter derovre, hvordan på Home Assistants hjemmeside, hvordan du laver sådan nogle små bokse, som er Voice Assistant til Home Assistant. Og det er også rigtig smart. Det kører kun engelsk selvfølgelig, fordi der er kun sprogmoduler på dansk fra Google. Men hvis man vil gøre det, så er det jo i hvert fald super smart, det kører alt sammen lokalt. Lad os se, vi må tage det som et løfte, at det er muligt. Det er i hvert fald ikke noget, jeg har kunne finde på hjemmesiden. Godt, men lad os prøve at se, hvis vi nu tager de her, det er jo egentlig de her to, vi skal sammenligne, hvis man skulle sammenligne sådan to. Og de har hver sit formål. Den er meningen, det skal gemmes ind i væggen, og den skal jo i hvert fald være tilgængelig, fordi ellers skal man ikke komme til knappen der. Den skal også være tilgængelig, fordi der er infrarødt modtager i, og det synes jeg jo er meget cool. Så kan man jo programmere en knap på sin fjernbetjening til fjernsyn eller lignende, og så få den til at styre, tænde og slukke det her lys. Derudover så er der ESP32-port i her, som gør det meget, meget nemt at flashe den. Herover der har vi de her udgange, som vi kender dem, og så har vi den her 5 volt til 24 volt almindelige barrel jack indgang her. Jeg har bare klikket sammen. Jeg er lige med at finde ud af, hvordan det skal gøres. Der. Det er i hvert fald til at komme til den, og heroppe kan vi se de her IO-pinde, som de snakkede om.
Og vi kan faktisk bare føre ledningerne ud her. Og det kan godt være det der er tanken, at man skal det. Det er ikke helt super forklaret. Men i hvert fald, alle de IO-pinde, man overhovedet kan ønske sig, de er tilgængelige her. Og der er ledningsudføringer til dem. Det er jo nok det, der er tanken. Altså, de skal komme ud her, det man nu vil tilslutte af specielle ting. Altså, det vil sige, at den her, det er virkelig en controller, der kan bruges til rigtig, rigtig mange ting. Når man ESP32 på den og bruger alle de her knapper og sensorer osv., så er det jo vildt, hvor mange ting man kan gøre. Og også den her mulighed selvfølgelig for infrarøden der. Den kan man jo også bruge for ESP32. Det er ikke noget, der er forbeholdt til WLED, og det er jo selvfølgelig også derfor, det er vist inde på manualen, hvilke komponenter det her er, for det skal du bruge, når du sætter det op i ESP32. Den her, den har en lidt anden målgruppe, vil jeg sige. Den er meget kompakt og meget enkel at sætte op. Der er WLED indbygget i, det er det. Den kan styre de samme ting med LED'er, som den her overkant. Der er også mulighed for at sætte knapper på, fordi der er de her IO-pinde, der er ført ud her på de her. Men det her, det er en mere færdig, sådan, skal vi sige, slutdefineret udgave af WLED, hvad den skal bruges til. Den kan ikke bruges til andet. Tanken er ikke, at du skal lægge Voice Assistant på sådan en her. Det er det, de tilbyder SM Lite med den der i stedet for. Man kan også sige, at den her, det er jo meget, jeg synes, det er meget, meget lækkert at bruge og de sidder altså godt fast, de her ben. Der er ikke noget, der lige bliver hevet fri. Den er meget kompakt. Jeg kunne godt forestille mig, jeg ved ikke, om jeg husker de her VU-lights, jeg lavede med Harald Nyborg-lamper. Sådan en lidt ældre video, og der kunne jeg godt forestille mig simpelthen at bruge den her. Lave foden om, som lampen står i. Der er en 3D-printet fod, der følger med. Og så lave plads til, at den her kunne være indeni. Og så få sat et barrel jack i, og så videre. Så det, i stedet for at jeg har en kasse ved siden af, hvor logikken er indbygget. Det er lidt mere følsomt. Så det vil jeg nok gøre med sådan en her. Den her, den kunne jeg bruge til alle mulige projekter. Og også noget, altså ting, der intet havde med LED at gøre, men simpelthen, hvor jeg skulle bruge måske en infrarød eller en touchknap eller lignende, og kunne styre alt muligt ved det. Og der kan man jo sagtens lave dobbelttryk og trippeltryk og alt muligt. Ja, det var alle de her små dimser. Det var fjernbetjeningen. Det var Zigbee-controlleren til ensfarvede LED'er, altså ikke individuelt styrede LED'er. Så var der WLED-udgaven, som kunne styre individuelt adresserbare LED'er. Og så var der den her, som ligesom, hvis vi skal sige, det her det er den simple, det er den middelste, og det her det er den meget avancerede, hvor der er virkelig mange muligheder. Rigtig, rigtig spændende produkter. Jeg laver selvfølgelig links til de her nede. Priserne er faktisk sådan forudsigelige næsten. Der er den her Zigbee til $17. Så er der ESP32-baseret WLED, også glædet optog selvfølgelig, til $23. Og så er der SM Lights til $29. Og det beskriver jo meget godt også mit indtryk af den simple, den mellemste og den meget avancerede. Og så må man jo indstille sig på, hvad man synes er bedst. Lige til det her med mine VU-metre og få dem til at styre, der vil jeg jo sige, at den her mulighed med det meget kompakte med mikrofon og de her nemme klemterminaler, det er jo klart oplagt at bruge dertil, synes jeg. Det var alt for denne her gang. Det er meget, meget interessante små produkter. Fjernbetjeningen har sin styrke, enkel, genkendelig for mange, og det er muligt at sætte de her nogle små labels på med noget dymo eller et eller andet, så det bliver nemmere at se, hvad de forskellige knapper gør. Lidt en udfordring, synes jeg, med knap 1, med holden, der er på 5 sekunder. Der skal man altså være meget omhyggelig med at tælle, fordi gør du det i 10 sekunder, så går den i parring mode. Der skulle de jo nok have lavet, synes jeg, at man skulle trykke på 2 knapper eller sådan noget lignende, for den gik i parring mode. Eller sætte en knap ind i batteridækslet, så den skulle trykkes derpå for at gå i parring mode. Det er så hvad det er. Så er der de lyscontroller, den simple, der styrer det hele med en farve til det her CCT, warm og cold white LED-strips. Og så er der over i digital styring med WLED. Der har vi den lille fra Glæde Optog og den mere avancerede fra SM Lights. Alt sammen meget spændende. Jeg ved, nu det her med, jeg
beklager mig lidt over, at det ikke er dokumenteret i SM Lights. Der kommer videoer hele tiden om det her, og de er meget, meget responsive til at forklare, hvordan man gør det her. Jeg tror også, hvis jeg leder lidt mere inde på Jesper Homes hjemmeside, om hvordan man sætter Voice Assistant op, der er jo alt dokumenteret med mikrofonindgange og det hele. Så derfor så er det, tænker jeg, til at komme igen. Tak til alle støtterne af kanalen, og der kommer en liste over de dejlige mennesker her. Det er meget, meget påskyndet af den støtte, der kommer. Både store og små beløb og opmuntringer og forslag til produkter, og faktisk fjernbetjening er på opfordring. Jeg vil meget gerne kigge på de her produkter, hvis jeg finder noget, og det er til at komme i nærheden af. Så bestiller jeg det gerne hjem for at afprøve det. Og ellers så er det jo muligt for dig også at støtte kanalen. Og det gør du enten ved at like en video, subscribe på kanalen, tryk på klokken, hvis du vil have besked med det samme. Og det er selvfølgelig også muligt for dig at støtte med lidt penge. Det gør du ved at bruge det her MobilePay-link, der kommer hernede, hvor alle beløb går ubeskåret til forbrug på kanalen, det vil sige indkøb af udstyr til kanalen, eller indkøb af produkter til anvendelse. Tusind tak, fordi du kiggede med. Husk at se med næste gang også. Pas godt på jer selv, og pas rigtig godt på hinanden. Hej igen.